De kommer også til at kæmpe mod andre drager. Fordi hvis nu jeg vinder, kan det være, at jeg vinder en diamant eller penge eller sådan noget. Så jeg kan have noget at købe noget eller noget andet til mine drager. Så, og, det, og du skal passe dem? Hvor meget skal du passe dem, dine drager? Det er lidt. Det bestemmer jeg sådan selv. Ja. Og, og hvad er det så ligesom et kæledyr? På en måde kunne du ikke. Ja. Nej. Er de godt overlevet uden mad? Eller kan de? Ja, så. Ja. De bliver bare forvirret med. Okay. nogle af de ting, vi også kan snakke om, nu har, hvad hedder det, har vi skal have skrevet, fordi YouTube lige med kage. Ja. Hvorfor har jeg det? Fordi jeg kun ser bageprogrammer. Du ser kun bageprogrammer. Du er helt vild med bageprogrammer. Ja. Er du ikke det? Jo. Og, og, og det største bageprogram er dem alle sammen, ikke? Det er det her. Ja. Og, og hvor ser du det program henne? Det kommer lidt an på, om det er inde på DRTV. Hvis det ikke er, så ser jeg det på YouTube. Fordi nogle gange synes jeg, det er lidt irriterende, at det går væk. Altså det går væk på DR? Ja. Og du vil bare gerne se bageprogrammer? Ja. Og så kan du faktisk finde det på, så kan du finde bageprogrammer på YouTube? Ja. Ja. Og, og, og hvad er det med bageprogrammer, der er fedt? Jeg synes bare, det er sjovt. Ja. Bager du med dine forældre? Eller din mor? Eller? Nogle gange bærer jeg sådan nogle amokager, fordi jeg ikke helt kan tåle, hvad noget er, jeg kan ikke tåle mælk og mel, så okay. Det bliver ikke så godt, hvis man bare bærer med hende. Ja. Det mel, man har, så amokager er rigtig god. Og, og, og hvad hedder det, og der er også et andet program, du ser til det her, som også er, det, kan du forklare, hvad er det for et program? Børn, sådan, der er to på hvert hold, og så bærer de i mørke. Så bærer de i mørke? Det er vildt sjovt, nogle gange kommer jeg til at finde, der er et af programmerne, hvor de kommer til at putte fiskesovn i kagen. Nå, okay. Og, det, det der, så det der, og hvor ser du det henne? Hvor ser du det program? Jamen, det ser jeg på der ultra. Mm. Inde på der TV. Altså, du ser det, du streamer det? Ja, nu med. Ja, også hvis det kommer, så er det ja. Ja. Og ser du, hvad hedder det, ser du andre, ser du udenlandske bageprogrammer også? Hjemme hos min bedstemor og morfar, der, når jeg er derhjemme, så ser jeg faktisk nogle gange det. Mhm. Fordi de ser det? Yeah. Ja. Ja. Det, det ved jeg også godt. Jeg godt kan lide en stor bagelyst. Og så har de sådan jeg skal jo også være engelsk på et eller andet tidspunkt. Så har de fundet bageprogrammer til dig simpelthen? Fordi du ved, at du elsker bageprogrammer. Ja. Ja, det kan også godt lide det, så. Det ser ja. Og du ser også ud som det? Ja, det gør jeg. Ja. Og, og hvad synes du om det? Det synes jeg er rigtig godt, og det synes min mor også. Mm. Er det mor, der synes det, eller er det dig, der synes det? Jeg synes det, begge to. Ja. Og hvad er det, der er godt ved det? Altså, vi får masser at vide af det, og de sender både sådan nogle lidt voldelige, men stadig også til børn. Mm. Så man stadig, man, altså, når vi bliver voksne, skal vi også stadig vide. Hvad det betyder og sådan noget, så ja. Det er ikke, de sender det heller ikke alt for voldeligt, men stadig, så man kan forstå det. Ja. Så det er du glad for? Ja. Mm-hmm. Og så er du også, så er du også glad for Netflix? Du ser også nogle ting på Netflix. Hvad ser du der? Det er sådan forskellige serier og sådan nogle gamle film. Ja. Hvad ser du? Hvad for en serie? Er der nogle serier? Eller er det bare sådan forskellige serier? Det er sådan lidt forskellige, hvad jeg har lyst til. Ja. Så du, men du bruger meget tid derinde? Ja, jeg bruger også meget tid på Viaplay sådan noget. Og Viaplay, ja. Så du streamer ret meget? Du har mange apps, og du streamer ret meget? Ja, jeg har tre. Ja. Ja. Okay. Super sejt. Så kan vi gå videre her. Skal vi ikke lige klare? Skal vi ikke lige klare, ja. Det er rigtigt.